Torsdag den 18. august 2016 var en stor dag på Randers Naturcenter. Den dag blev endnu et fartøj nemlig fået til flåden af fartøjer i Naturcentrets havn. De seneste 4 år har de 2 handicap, både Isfuglen og Guldsmeden, sejlet med handicappede og gangbesværet, men også mange andre. Og med den nye båd, der kan rumme 6 kørestolsbrugere og 4 personer derudover, er kapaciteten udvidet. Indvielsen startede med en tale af Randersborgmester Claus Oman Jensen, og derefter fik direktøren for OV Jensen Naturfond, Anders Skov, ordet. Herefter blev båden døbt Lappedykkeren, og de første, der fik en tur i det nye fartøj, var elever fra Vesterbakkeskolen. Er du okay? Jeg sidder ved at se her. Ja. Er du klar? Ja, hej. Og naturvejleder Lars Mågård var selvfølgelig glad for det nye fartøj af flere grunde. Jamen, det betyder, at vi kan komme ud og sejle med mange flere, både handicappede og ikke-handicappede, på Gudenåen og også på Randersfjord, fordi det her, den nye båd er jo lidt mere havgående end de 2 andre både. Og så er det også en dejlig båd, fordi vi kan have nogle flere kørestole med på én gang, og vi kan have de store kørestole med, som har batterier og så videre. Og derudover så bruger vi den jo også til for eksempel skoler, der kommer og har undervisning i natur, som har undervisning i Gudenåens natur og miljø. Og der bruger vi det, den her båd som en slags miljøskib, hvor vi tager ud og laver undersøgelser af for eksempel, hvor meget ilt er der i vandet, og hvor meget kvælstof er der, og hvad for nogle dyr lever der herude. Så der har vi sådan et koncept, vi bruger. Så den kan bruges til rigtig mange spændende oplevelser. Det er OV Jensen Naturfond, der har skænket båden, og det var direktør Anders Skov glad for at kunne gøre. Der er jo forvejen 2 både herude, og de har været fantastisk godt brugt. Og vi har jo den glæde, at vi har jo nogle af arealerne her rundt om Gudenåen, hvor der jo også er et stisystem, som vi har i samarbejde med kommunen med broforbindelsen over. Så man kan både opleve området fra landsiden, men med de både, der har været, har man jo haft nogle fantastiske muligheder for at komme ud og opleve det fra vandsiden. Og de har været rigtig godt brugt. Og så kom muligheden for at få en ny båd, som både kunne tilføre, at man faktisk kunne få flere med ud her, men den har også muligheden for at komme længere ud i Randersfjord og få nogle forøgede oplevelser for folk derude. Og der henvendte centret sig og spurgte, om vi ville være interesseret i at støtte med endnu en båd, og det ville vi gerne. Som jeg tror, jeg sagde ved min navngivning her, at mit ønske, det dit første båd var navngivet, det var, at de ville blive brugt, og det her, det er jo bare udtrykket for, hvor fantastisk godt det fungerer at have den havn, vi har her ved siden af os. Og hele den mulighed for, at alle, gamle som ung, og uanset evner til at ellers at bevæge sig, kan komme ud og opleve Gudenåen der, hvor det virkelig er, altså ude på selve åen.